Har der foto session? Yes. Kom ned og træmmer ned. Nej, vi bliver dernede, jeg. Kommer det er rigtig pænt skalle, det. Ej! Den ligner ellers en, der kan ville. Skalle er skide god til at fange. Kan jeg sabotere det, så er det jo fint nok. Kan jeg komme i vandet herpå? Åh, der var jeg da egentlig gode, der hoppede der. Han vælger det i gang igen. Ja, de før var han. Er det ham igen, der har fanget? Ja, ja. Han er meget tød. Har du net også? Nej. Hey, hvordan er det genudsæt herovre i går? Du skal ikke komme ud af vandet. Det satte der i hvert fald på. Ja, det gjorde du også. Det. Men der kan jeg se, det ser ikke ud til, at den overlever den. Må du lige net? Sorry, can I borrow your net? Her kommer det i. Sådan der, jeg har en foran linsen. Med dem her, så... Voila! Bare rolig, jeg tror, du har fanget flest. Den, der har flest hug. Det er en teknik. Den du får på lignende vej. Jeg ved ikke, om den tager baiten af. Den står altså 6 kro. Nej, den kommer der. Bare lige stå og kigge lidt. Start af den her. Kom, Rolla! Igen! Hej, Sus! Du kan ikke fange min. Åh! Jo, jo. Er den store derude? Hvad er det for? Hvad er det på? Det var på brun ærepille. Det er lige, du har brokket over, du ikke. Nogle gange skal der bare noget andet til, ikke? Der er ikke nogen andre, der er på. Amarelle! Yeah, fucking... Det har jeg købt jer i går. Købte du så net der? Ja. Mit andet, det var ved at gå i skygger. Jamen, mange tak for hjælpen. Godt, Niels. Den er så stor, vi skal være to til at bære den. Hvorfor skal de være så livlige, de små her hele tiden? De ligger også højt, det kan man se. Når vi står derovre, så kan vi jo se fisken. Ja. Yeah! Det er den dybde, I skal fiske i. Ja. Det er den øverste halv meter. Ja. Ja, det er helt klart, at vi har fanget. Jeg har prøvet den et par gange at hælde ind, hvor det har været en meter og halvanden meters dybde. Ja. Der sker ingenting. Vi har også prøvet bund. Eller det så kan vi så lige lægge 10 fisk oveni, de har taget hjem. Ja. Ja, det er godt nok. Ja, ja, så har vi genudsat halvdelen af dem jo. Ja, vi har jo snuppet alle fisken i søen. Ah. Hej. Jamen Peter, hvor er det hans hvad? Femte eller sådan noget? Ja, de er heller ikke med. Han genudsætter han. Nænsom genudsætter lige nu i hvert fald. Ja, jeg kan også se, at han lige smidt forsøg, men de er nok ikke så store. Nej, han gider ikke have dem. Han gider ikke have dem. Vi skal hele vejen til Kolding. Der skal selvfølgelig også være plads i fryseren. Ej, hold nu kæft. Ja, men det kommer til at lugte i bilen hele vejen hjemme. Jeg tror, det er den største fisk, jeg har set, den må fange herude. Det er den der. Der går nogen, der er væsentligt større herude. Ja, Emil, du nu lægger dig ned ved siden af. Ja. Og så er der 20, der er genudsat. Der er altid nogen, der klager over, at der ikke er fisk i en sø. Det er faktisk ikke engang svært. Når tænker på halvdelen tiden, har vi regnet, at vi ikke har fisket, så skal det være overraskende. Har vi igen bare ved at lade den ligge? Ah, men det er jo... Ej, jeg ligger bare der. Okay. Jeg har fået sådan en automatisk netter. Så vidste du godt, de har lavet det? Nej. Nå, så prøv at vise dem der. Hvis den kommer med ind, den er den godt nok sur, der er den. Nå, er det bare, hvor du træder på den? Den er også dyr. Den er også dyr. Koster. Så skal du sko, ikke?
Ja, baby. Det virker ikke med en stor fisk. Nej, det er ikke. Ah, det er rimelig stor, kan det godt klare. Men det er et ondskab. Ja, i hvert fald dem blev sætter bait på igen. Vi er lige til det her en gang. Alle fiske der, jeg har fanget, dem har jeg fanget på den der hypnotisk sør, og det er i den der bare her garlic, sådan helt lys farve, og så sort. Det vi startede med at tage den med det samme. Jeg tror, jeg havde 3 hug i første kast. Derefter så har jeg bare blevet ved det, fordi det er fanget hele tiden sådan jævnt. Jævnt godt med fisk. Ja, jeg kan godt se, der er lige... Var det lige der, vi er nappet på 5 minutter herovre? Er den god? Yep. Fedt, mand. Og bliver den hisse nu? Jeg trækker mig lige ind af i hvert fald. Shit. What? Var det den, tror du? Ja, det er den. Og det er den helt store, der vi har kigget på? Ja. Den vi fisker efter morgen. Det er den, der er gået herinde hele dagen. Er det? Ja. What the fuck, man? Hvad fik du den på? Hvad tror du? Din var den. Nej. Hypnose. Nej, den er min! Jeg har ikke engang prøvet at kaste den med det. Jeg tænkte bare, at den blev nok fanget på min. Og ved du hvad? Det var passivt. Var det det? Den lå bare stille. Jeg havde lige lavet indspænding, og så laver spinstop, ja. Og så ser den, at den kommer op og tager baiten lige 3 cm under overfladen, og så dykker den ellers bare, så følger fladet efter. Den er... Jeg tænkte først, ej, den kom lige op og drejede af, men så forsvandt fladet, så tænkte jeg bare, ja tak! Ej, hvor nice. Ja, jeg tror det kunne godt være den største dag. Det kunne godt være den største dag. Den så tyk ud, nemlig, når man står og kigger på den. Nå ja, den er god nok. Selv natten er også bare, ej, det er en flot fisk. Sådan. Det er også 0,16 hovedline. Er det ikke din stak? Jo. Jeg har bare lige forfanget det knækket før, med den jeg fik på før. Ja. Jeg vil gerne have den. Jeg kan mærke det i hovedet der. Ja, lige når det flytter sig. Ja, men den er gudsklov træt nu, ser det ud til, når den lægger sådan der. Så. Hvis jeg kan komme ud af grøden, så er det lige plads. Skal vi blive plads, så? Øj, den er god. Ja tak! Ja tak! Åh, den kan ikke komme i net. Hvor er den, hopper nu i? Det er en ny pære. Hvor er den? Ja. Den er i hvert fald god. Ja, det er i hvert fald... Vil du lige holde stangen? Det er flot fisk. Prøv at holde den op, så jeg ved ikke, hvad den skal lige være. 5-6 kilo. Åh, hårdt den er. Den stang er også virkelig så omkring. Sådan! Ja, det er flot. Tillykke med den. Tak. Prøv lige tage. Hold nu kæft. Nå, hvad er adrenalin så? Den pumper bare stadigvæk. Det her er en, man forstår sådan der med. Ja, jeg tror, den er tæt på de 5 i hvert fald. Det er så søg 4. Rigtig mange små i. Det går sådan 2 kæmpe store stimer med... Ved jeg ikke. Den ene stimer er der måske 100 fisk i, og den anden er der 25 fisk i. Det er så større mallesøen. Jeg ved ikke, hvor store mallerne er, men størrene, det hørte jeg, det var vist lige over 35 kilo. Så prøv at se, om der er nogen, der fanger noget. Godt i en runde og kan snakke med folk. Er det flætlin? Nej, det er ikke brug.
Ah ja, så bliver den en god linebane. Der. Den er lidt mere tilgivende, men der er straffet, når den laver de der udløb der. Lidt mere forhold i den, hvis du kan. Men en fin stænger, hvad er det for en stænger, vi har der? Hvor lige det der håndtag er det? Det er C3. Ja. Alps. Så fedt ud. 3,25. Ja. Det her er en god største stang til største skrin, og der er mit penge. Ja, jeg er sindssygt glad ved dem. Ej, det kan jo klippe sprak, ja, ikke? Jo, vi har allerede slået det en gang, fordi det var ikke børnevenligt den første optagelse. Vi var nødt til lige at slukke og tænde igen. Jeg kan ikke mere. Jo, det går fint. Ja, hvis min søn kan, så kan du også. Han er 4 år. Og han tager større. Jeg ved ikke, hvad jeg skal. Det går fint. Trækker den lidt bagud af stangen. Giv den lidt pres her til, så det er lige præcis, så du hele tiden føler, det er dig, at du skal lægge pres på den stakkels fisk der. Så hælder du lidt ind igen, og så lægger du lidt pres, så trækker du den ind igen. Pumper man den ind, sådan der, ja. Hvad fanden med løftet bomster, altså. Jeg tager ikke spændt den her ej, fordi man skal så. Det er sådan, at de vilde udløb. Næh, et forfang i år. Stille og roligt. Ind og ud og ind og ud. Så gav den op til sidst. Ej, hvor er det flot. Ja. Er det kan også lige være en net der. Høj krølle. Ja, en krølle? Ja, det er krølle. Er det finden, der gør det? Jeg kan godt se, at den har en krølle på finden. Nå, så. Den har en lille krølle på. Jamen, så må jeg komme op med den, så kan vi jo lige tage et billede med også. Tror du, kan bære den? Nej, jeg skal ikke bære den. Åh, Kim, der er langt derovre nu. Så er det hele over til den modsatte side. Ej, en rigtig beluga mund, hva'? Er den afkort allerede? Jeg går ind foran her, det er jorden. Jeg elsker den mund, de har. Altså. Så krone sidder lige så fint ud og lidt af. Den er her igen. Den rykker jo bassinet i stykket. Den rykker lige hul i bunden på den dørste. Det er overraskende godt, den krone der. Jeg tror, jeg kan komme ud næste dag, hvor den er her. Og så de der små finner, der er krøllet sammen. Det er derfor, den her krølle. Det er krøllet. Det er sjovt. Det er jo det første, jeg har fanget. Det er en sjov finner. Krølle. Det er jo faktisk ikke lavet, den er her i, ikke? Jamen, tillykke. Tillykke med de første børn. Og det er så nummer to. Og anden så. Åh, undskyld. Undskyld. Hun tog da lige den hvide i går. Tog hun lige den hvide ind også i går? Jamen, så. Hvem skal holde den? Ej, hvor er det en flot fisk, der er det. Men der er ikke nogen, der ved rigtig, hvad det er. Så er det nogen, der skal give prøve for at lide. Oj, jeg kan ikke lide det der. Du lude igen. Jeg har taget det billede, der. Nu filmer den. Sådan der. Nå, Christian. Du er droppet os fuldstændig for øret af dag og tog ud og fangt større. Okay. Hvordan er det gået? Ikke så godt. Du har da fanget en? Ja. Eller var det et gammelt billede, du kom og viste mig? Nej, det var en på hans stange. Nå, okay. Jamen stadigvæk. Stadigvæk. Det var sjovt, ikke? Jo. Ja, okay. Han har jo også fanget de første, hvad? 20 større op. Har du det? Over 20 større. 40, ja. 40 større. Hold da op. Ja, men Christian her. Jeg låne dem, kan man ligge, der kan man ligge sove ind i, ikke? Ja, det er gratis. Det er gratis, så skynder man sig bare lige at nuppe sådan en shelter, og så... Hvad med madrassen? Er det noget, der ligger derinde? Nej, det er deres. Nej, de har deres egen madrassen med, men... Ja, de har sovet her nat. Okay. Der er godt en grill der. Jeg skal se et billede i dag fra den, du fanger her. Ja, den var så fin. Det var en hvid større, var det ikke? Nej, veluga. Var det en veluga? Hvad fanden er det? Det er jo den nye, det er hvid blandet med beluga. Kæmpe store finder. Er det noget, de bare har opfundet, eller hvad?
kæmpe store finder, dobbelt så store finder som belugaen. Det er en veluga. Det lyder bare som sådan en joke. Eller en det er det nye, som alle søerne har fået i år. Nå, okay. Veluga. Ja, jo. Kæmper de godt? Ja, de kæmper helt godt. Ja, okay. Og der er grill til fri benyttelse. Det er ikke tilladt at anvende sild eller andre saltvandsfisk som avn. Okay, så bliver den bortvist. Det er fair nok. Du må heller ikke bruge, nogle sygdomme og... heller ikke bruge marinade og alt sådan noget. Det må du heller ikke bruge. Heller ikke i forfodret. Nej, du må så ikke bruge saltvandsmarinade. Det du må godt bruge lakseolie og sådan noget. Ja. Der er ingen marinade, hvor der har været sild i. Nå, okay, så det har de prøvet på at snyde med, alle dem der er. Ja. Og det, de avn, man bruger her i, de skal også være fra søerne heroppe. Ja, det er en god idé. Ellers så skal de være varmebehandlet. Okay. Ja, så bliver det sikkert ikke siddende på kroget. Det er en fin sø. Der er blevet godt styrvejr lige nu. Ja. Men det er et lækker sted. Og I er også nogle stykker hernede alligevel, der er det jo ikke sådan. Der kommer endnu flere der. Det er ørredfisk eller størfisk, de har ret meget med. Så var der lige en større der. Det er typisk, når man lige kører, ikke? Men vi prøver lige at zoome lidt ud her. Det er en fornuftig stor sø, altså. Og der er faktisk blevet fanget pænt mange større, mens vi har været her. Der er to unge knægter også, der kan prøve at hælde der.